er til dato det mest overbevisende biohack inden for styrke- og udholdenhedstræning, man nogensinde har set i videnskabelig litteratur. Metoden, der er sikker og effektiv, kan anvendes til personer i alle aldre, og det er uanset, om man vil bruge den bare til at holde sig i form, man har brug for genoptræning efter en skade, eller man træner på højt niveau som professionel atlet. Katsu fungerer ved, at man placerer specielt designet trykmanchetter øverst på enten arme eller ben og tilfører trykluft. Gennem en nøje monitorering tilpasses trykket til den enkeltes toleranceniveau og blodgennemstrømning ændres. Det medfører så, at selv en meget lav belastning pludselig føles meget tung, og man opnår en muskeludtrækning, som det ellers er meget svært at opnå ved andre træningsformer. Man skaber altså en stærk fysiologisk effekt på meget kort tid med meget lav belastning. Vi kan forklare om alle katsutræningens fantastiske egenskaber og positive virkning på kroppen, men du vil først rigtig forstå det, når du selv har prøvet det på din egen krop. Book en prøvesession i dag på katsufitness.dk.